Hunden er menneskets bedste ven, og når man har en bedste ven, gør man alt for at beskytte dem. Det er dog de færreste mennesker, der frivilligt går i en slåskamp med en bjørn, men når bjørnen besøger ens baghave, må man gøre, hvad der skal til for at beskytte sin ven. En bjørn var nemlig gået ind i en baghave med sine to bjørneunger, da familiens hunde pludselig gik amok. Bjørneungerne var hurtige til at flygte, og morbjørnen begyndte at kæmpe lidt med hundene. Der er nok ingen tvivl om, at bjørnen nok vil vinde den slåskamp. Men pludselig kommer den 17-årige pige og skubber bjørnen, så den falder ned. Hvorefter alle løber hver til sit, fordi alle var en smule bange. Man kan kun respektere den 17-årige pige for at tage kampen op mod en bjørn for at beskytte sine hunde. Det er uden tvivl modigt. Og på ingen måde noget, alle mennesker vil være modige nok til at gøre. Det var alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.